Og her på TV Myggen, TV3, stiller vi nu om til World Wrestling med Asbjørn Gris ved mikrofonen. Ja, velkommen her til WCW Championships i Las Vegas, hvor vi skal se en farlig masse wrestling. Sådan skal jeg nemlig være. Yeah! Og de to deltagere i ringen i første match, det er El Diablo, som indhaver af FRW TCU Championship. En farlig type. Yeah! Og den anden, det er The Bee, direkte fra Canadas ødemarker. Og han træner hver dag ved at løfte hans kuren op og ned i en brønd. Nu skal jeg lege med derhjemme da. Ubehageligt, for som vi siger ude om os. Yeah! Her der, så er vi godt nok i gang da. Og det hele, sådan skal jeg være. Yeah! En ordentlig body slam der lige til korpusen. Fyffer, pyffer. Og så en på bøtten. Ingen tvivl om den sag. Sådan skal jeg være. Yeah! Masser af slag til bongen og det hele. Ubehageligt. Det er virkelig noget, der duer. El Diablo prøver med en elbow smash der lige til kæben. Og The Bee ryger lige op i loftet og falder ned og brækker ryggen på en tilskuer. Nu skal jeg lege med derhjemme da. Fyffer, pyffer. Og El Diablo står og brækker sig, og er så glad, fordi han har vundet. En farlig type. Sådan skal jeg være. Yeah. Og vi tager lige nogle reklamer. Ja, velkommen her tilbage til studiet, hvor jeg igen har fået en masse breve fra mange små søde piger. Her for eksempel en fra piger på 8 år, ubehagelig, som skriver til mig, at hun ser mig hver dag på video. Sådan skal jeg nemlig være. Yeah. Og piger, hun vil gerne vide, hvor meget jeg vejer og hvor høj jeg er, men det er overhovedet ikke vigtigt. Det vigtige, det er, at du tager bussen ud til min træningscenter. Piger, så skal jeg vise dig, hvad det vil sige at være stor. Fyffer, bøffer. Så skal du nok få en ordentlig omgang i ring med Asbjørn. Sådan skal jeg nemlig være. Yeah! Og til jer andre derude, det gælder bare om at holde sig i form og tale som swing. Yeah! Yeah! Yeah!